Velkommen til en af de sidste videoer i 2020. Denne video kommer til simpelthen at omhandle nogle minder fra det for gamle år, jeg har været igennem nu her i 2020. Jeg vil snakke om nogle forskellige kan man sige, oplevelser, jeg har haft en for hver måned. Nogle gange kommer det til at overlappe hinanden, som vi snakker måske om tre begivenheder inden for samme måned. Men ellers har jeg prøvet at holde mig til en per måned. Og så vil jeg sidde og snakke lidt om, hvad mine oplevelser var, hvordan jeg synes, det var og sådan noget. Så jeg håber, I vil se med på en af de sidste videoer i 2020. Jeg kan ikke love, det kan være, der kommer en nytårsvideo. Det kan jeg ikke lige helt vide endnu, men jeg håber, I vil følge med på den her video. Og den allerførste ting, jeg vil snakke om, var simpelthen min tur til Randers. En af de ting, som der desværre, jeg tror, det er nedlagt nu, men vi var blandt andet inde at besøge et forladt fabrik, der ligger ikke så langt fra Randers Regnskov. Jeg oplyser ikke præcis om, hvor det er af hensyn til visit. Ja, som I godt ved, så elsker jeg at se forladte steder, og generelt bare at se, hvordan ting så ud før i tiden var stort for mig. Jeg synes, det var fantastisk at se, at hvordan det hele var blevet smadret, og hvordan det så ud engang og sådan noget. Det lavede mig virkelig lidt på sinden. Og ellers så var vi som sagt også inde i storcenteret i Randers. Jeg synes, det er meget specielt og meget anderledes i forhold til, hvad vi har her i Herning. Butikmæssigt er det samme godt nok, men måden den er bygget op på, kan jeg bedre lide i Randers, end jeg kan i Herning. Men det er igen forskelligt fra person til person, hvordan man tænker det. Og den anden ting, jeg gerne vil snakke om, det var, at i februar måned var jeg over at besøge mine fætter og hans kæreste i København, hvor vi var blandt andet ude at se Nyboder. Som jeg ved ikke, om I kender, men altså kan jeg som sagt linker, hvis jeg kan lægge nogle af videoerne op i korten, eller så kommer der måske nogle videoer ind over, hvis jeg kan finde det. Men vi boede sådan nogle gamle gule hus, hvor folk de boede i rækker dengang i gamle dage. Og ellers så var jeg bare rundt i byen, og blandt andet så jeg Telia Parken, som jeg også har set fodbold fra. De ligger også inde på min kanal. Men ellers som sagt, så var jeg bare rundt i København. Fik aftensmad inde på en restaurant inde midt i København. Og ellers bare nød storbylid og var rundt og se det hele, også på hovedbanegården og sådan lidt. Som igen, altså, jeg forklarer lige hurtigt om, hvad jeg synes om oplevelsen. Jeg synes, det var igen en af de mest i øjnene faldte oplevelser det her år, som virkelig ramte mig. Og jeg elsker at være i København. Det tror jeg, hvis der er rigtig godt, I kan fornemme også, at København det er et fantastisk sted at være. Jeg elsker at komme der. Og så kommer vi til marts måned, og de to oplevelser, der står højst på min ønskeliste, eller min seddel, det er de to fodboldkampe, jeg var ude at se med henholdsvis Lyngby Boldklub. Godt nok i slutningen af februar, men jeg tager den også lige med, og så Sønderjysk i starten af marts. Altså to kampe igen, hvor vi vinder, og jeg husker specielt opgøret mod Sønderjysk, Paulinhos 2-0-mål, der stod nede bag målet. Som virkelig bare var fantastisk at se. Jeg husker stadig det tydeligt, den bold, da den frøg hele vejen over det lange hjørne. Det var en sentimental scoring, fuldstændig vanvittigt. Og enten som sagt, den ligger jeg i kortene til nogle af det, eller nede i beskrivelsen, så kan I tjekke ud, hvad det er, jeg snakker om. Men det er et mål, der er en af de bedste, jeg tror, jeg har set nogensinde på MTH Arena, mens jeg har været ude at se fodbold. Og skyggene, det der overskyggede det hele i den måned, var selvfølgelig, at coronavirusen, covid-19, desværre ramte det danske land. Og det meste af det, samfundet lukkede desværre ned, og det er jo klart, hovedsageligt nok overskriften på hele vores 2020, det var coronavirus desværre ramte Danmark. Så det er selvfølgelig det, at marts det vil huskes mest for, i hvert fald desværre. Og i april måned, der var vi simpelthen også på langfart, vi var en smut i Vejle. Hvor hovedsageligt det, der var overskriften på hele den video, det var ligesom, at vi var inde og besøge Vejle Stadion, eller i hvert fald var udenfor og i Nørreskoven omkring stadion. Vi var hen og se Bølgen, og selvfølgelig også Vejle Fjordbroen, som det var egentlig en rigtig hyggelig dag, hvor vi var rundt og se måske andre ting, end man måske er vant til at se. Man er vant til at se Midtbyen i Vejle, og der fik vi altså set noget andet, som jeg synes var fantastisk, især med det nye Bølge, de har fået lavet med husene og sådan noget. Det var rimeligt. Og så var der selvfølgelig også en tur, hvor vi havde været i Varde, som også var i starten af april. Selvfølgelig var i Varde generelt det første gang, jeg var i Varde nogensinde. Og jeg har jo hørt snakket om byen, natklubben Havana i Varde, som skulle være et rigtig flot sted. Jeg tænkte, det kunne være fedt, hvis man kunne komme ind lige og bare se det. Men selvfølgelig, coronavirus har lukket det hele ned, så der var ikke rigtig noget
og værd at kunne se efter, men selvfølgelig, klart, når det hele åbner op igen, så vil jeg selvfølgelig gerne prøve at tage en tur på Havana nede i Varde. Men byen generelt set meget gammeldags, meget anderledes end hvad vi har her i Herning, og det var også specielt at se det, og se en anderledes del af Danmark, end jeg måske er vant til. Og overskriften i forhold til maj måned var selvfølgelig mine to cykelture henholdsvis til Brande og tilbage igen, og så til Silkeborg. Der tog jeg så godt nok toget hjem, men der var jeg i hvert fald i en form, der er en god cykelform, og jeg kunne godt lide at cykle frem og tilbage, og nød de omgivelser, der var på vejen, og det er også en af de ting, man jeg vil huske, fordi at det er sgu ikke hver dag, man på så få kort tid cykler henholdsvis cirka 50 km, en 30 km den anden dag. Det er en af de ting, jeg synes, jeg er stolt af mig selv, at jeg kunne formå at cykle så langt på sådan få dage imellem. Så det er helt klart noget, jeg vil huske, og huske også turene frem tilbage i et rigtig godt vejr. Jeg nød turene, det er også en af de ting, jeg kan huske, når jeg ser tilbage på det her år. Og i juni måned, der ville jeg tage udgangspunkt i én ting, og det var netop noget, som vi havde verdenspremiere på her i Herning. Det var nemlig drive-in fodbold, hvor biler kørte til, hvor vi kunne se på en stor skærm og så se fodbold, fordi vi måtte jo ikke komme ind på stadion grundet coronavirus, der gjorde, at vi måtte tænke alternative ting, og det blev det så til drive-in fodbold. Og igen, som sagt, jeg lægger linkene, hvis I nede i beskrivelsen eller oppe i kortet, hvor meget nu kan ligge i forhold til, så kan I se videoerne. Det kan være, der kommer, som sagt, noget stilbilleder ind over os. Men igen, det var noget helt andet, og der kunne man også godt mærke, at okay, den her sygdom, den er altså alvorlig. Men at man kunne forlade sådan et arrangement, at vi kunne alle sammen være på en parkeringsplads og se fodbold, det synes jeg, det er helt unikt at være en af de absolut allerførste til at nogensinde at prøve det. Det synes jeg var helt vildt stort. Kampen i sig selv endte så godt nok 1-0 til AC Horsens, det var så ikke så godt. Overordnet set synes jeg, det er en oplevelse, som ingen kan tage fra mig, og virkelig... virkelig en stor oplevelse for livet. Og så kommer vi til juli måned, hvor jeg vil til udgangspunkt i fire ting, som egentlig blander sammen. Mine to fodboldkampe. Først FC København, hvor vi vinder kampen og bliver danske mester for tredje gang i klubbens historie. Fuldstændig fantastisk arrangement. Vi var plads til næsten 5-6.000 var vi derinde til den kamp. Grundet coronavirus kunne vi ikke være flere, men jeg synes, det var imponerende, at vi kunne samle hele 6.000 mennesker til fodbold. Og så selvfølgelig kampen mod FC Nordsjælland, hvor jeg måske lader lidt bulbul oven i hovedet og måske har fået lidt for meget drik. Men jeg synes, det var fedt at komme ind lige og mærke stemningen den sidste gang, inden det hele gik på vinterhi, eller på sommerhi hedder det, og sæsonen der var slut. Men at komme ind og prøve at mærke igen fodboldatmosfæren, som ikke havde været der længe, og det var fantastisk, at det var ved at være tilbage igen. Og ja, en anden ting, det skete også i juli måned, det var, at jeg var til fest på Midtfyn. Det er optaget med Snapchat, og det er også derfor, at det blev ikke så måske så godt, som det kunne have blevet. Men en fuldstændig igennem fantastisk fest, og ja, coronavirus var der selvfølgelig, og vi gjorde det, vi egentlig skulle for selvfølgelig at spritte af osv. Men igen, når man er til fest, så ved jeg godt, det er ikke helt sådan bliver optimalt altid. Men en fest, der stak fuldstændig af, som også står i overskriften, og egentlig var en fest, mand. Men virkelig kom jeg have længst efter i lang tid, og det er også derfor, jeg har taget den med. Det samme med, at så var jeg Silkeborg bagefter med min kammerat, som jeg også set på kanalen før. Og igen, det der bare med at kunne have lidt frihed igen, det har man jo lidt savnet i så lang tid, hvor der har været coronavirus, hvor man har været isoleret lidt, lukket inde. Og det var igen en pisse fed, at det endelig kunne lykkes, at vi kunne få lidt frihed igen. Og jeg ved godt, det var en del af juli måned, og det her, jeg kommer til at snakke om nu, men der skete ikke rigtig så meget august, så det vælger jeg at tage en del af august måned, men det var selvfølgelig min tur til selvfølgelig Ertebølle. Alt det, vi oplevede der, var fuldstændig fantastisk. At prøve at holde ferie i Danmark igen, en sommerferie, det har jeg nemlig aldrig rigtig prøvet før. Det synes jeg var mega fedt at få set en del af Danmark, jeg måske ikke havde set før. Jeg selvfølgelig havde set noget af det før, men jeg synes, det var fedt at opleve Danmark om sommeren igen i Danmark, fordi vi ikke rigtig kunne rejse ud. Det kunne vi godt, men det valgte vi så ikke at gøre, men at bare turen til Ertebølle var speciel, og det var... Det var en rigtig fed oplevelse, og noget jeg vil igen tænke tilbage på, at Danmark, vi har sgu et fedt land, vi skal sætte pris på det land, vi har, og det synes jeg virkelig, vi fik gjort under den ferie. Og ja, selvfølgelig den anden højdepunkt var selvfølgelig også ugen efter, der tog vi en uge til Kolding også,
Og igen, jeg har været i Kolding før, men som sagt, når man bor et sted, er et område, har man mere tid til at se det, i stedet for at jeg skal jo egentlig fare fra en ene eller anden til den anden for hjem igen på samme dag. Og derfor havde vi jo tid til at kunne se noget. Igen, vi kom rundt i Kolding, fik set en del af Kolding, som sagt, vi var også i Sønderjylland, lidt nedad og se noget dernede. Med de tyske voldgrave og overgangen og så videre, så fordi vi havde mere tid til det, vi havde muligheden for at kunne nå at se noget. Vi var blandt andet også i Haderslev, som sagt, jeg ikke havde været i før, fordi vi havde haft tiden til det, så vi ikke skulle køre frem og tilbage. Det var også en speciel ting, der rørte mig med at høre historien omkring det her 2. verdenskrig, og hvordan det hele det hang sammen og sådan noget, fordi det er noget, der altid har rørt mig meget på sinden. Men jeg, som sagt, hvis I ikke har set videoen, så ligger den nede i beskrivelsen her, så kan I selvfølgelig tjekke dem ud, eller i hvert fald bare lige linket til min kanal, så kan I selvfølgelig selv gå ind og finde videoerne. Og september, den video jeg vil tage udgangspunkt i, der var selvfølgelig, at jeg skulle en tur til Aarhus for første gang i lang tid, faktisk under corona, skulle faktisk have coronamask på, og det var ubehageligt. Jeg havde faktisk ikke brugt coronamasken sådan rigtig ud over det, og man kan godt mærke, at der var ikke den samme atmosfære, den samme energi i Aarhus, som jeg har været vant til. Og det kunne jeg godt mærke, at okay, den her virus, den skal vi altså tage seriøst, og den er alvorlig. Så det var en oplevelse, der lagde mig lidt på sinden, også fordi jeg skulle ind på hospitalet og bruge coronamasker, der var meget afstand og sådan noget. Så det er selvfølgelig det var en speciel situation, og det er selvfølgelig også en af de ting, der vil huskes fremover for det her 2020. Og ja, som sagt, oktober var også den tid på måneden, hvor jeg lavede en 10.000 kalorie challenge. Det er nok det dummeste, jeg nogensinde har gjort, og det vil jeg fraråde alle til at gøre igen, fordi det får mig ikke særlig godt. Det var selvfølgelig bare en video, jeg synes, det var fedt at lave, men det var ikke så specielt behageligt for min krop, det vil jeg så sige. Og selvfølgelig også Merseyside-derbyet mellem Everton og Liverpool. Jeg så den inde på Old Irish Pub i Aarhus. Det var igen, kampen i sig selv blev ikke sådan super god, men jeg synes i den grad at komme ind og opleve en anderledes stemning, end hvad jeg er vant til at gøre fra Herning, så var det i hvert fald fedt at komme ind og opleve stemningen derinde. Og så selvfølgelig Midtjyllands allerførste Champions League kamp nogensinde mod AS Atalanta BSC. Det var kampen i sig selv, endte 4-0 til Atalanta, det var ikke så sjovt, men jeg skulle jo have været, jeg ville have været inde og se kampen, men selvfølgelig coronavirus gjorde, at det ikke var muligt. Jeg var i drive-in-bio i biografen og se selve kampen og prøve at opleve at se en fodboldkamp i biografen. Det synes jeg simpelthen var fantastisk. Kampen i sig selv var ikke, som sagt, ikke særlig god, den anden 4-0, men det ville have været en af de oplevelser, jeg virkelig har savnet. At se Midtjylland i Champions League, det var fandme fantastisk. Men ja, som sagt, november måned blev overskygget af Aarhus ture. Den ene af dem var vi i Viby J-center, et sted jeg ikke har været før faktisk, utroligt nok. Meget specielt center. Man kan godt mærke, at det selvfølgelig ikke var så stort som nogle af de andre steder i Aarhus, men de har nogle fede butikker. Jeg synes faktisk også, selv udsmykningen med en anden med den dinosaur, jeg står og kigger ind i munden, var sgu lidt fedt, at de havde forladt sådan en udstilling. Og så var der selvfølgelig også den anden, hvor jeg var en tur i Midtbyen og så juleudstillingen. Jeg kan love dig for, jeg siger godt nok i videoen, at de har en bedre juleudsmykning i Herning. Det vil jeg ikke sige umiddelbart, men de har i hvert fald lavet rigtig meget ud over det, ud over selve gågaderne at have det til at hænge op ovenover. Det synes jeg så rigtig, rigtig fedt ud. Og så, som sagt, så var jeg var der noget Jalla Haller-koncert eller sådan noget, hvor de kæmpede for noget, jeg ved ikke om det var noget frihed eller hvad det var. Det fandt jeg egentlig aldrig rigtig ud af, men det var sgu også specielt at se det. Kommer til at snakke om fodboldvideoerne. Først kampen mellem FC Midtjylland og AaB. Min første kamp nærmest inden efter coronapausen i den nye sæson, hvor jeg var inde og se den. Den endte godt nok 0-0. Men igen, bare kom på stadion og få den fornemmelse af den her gladhed ved fodbold. Og komme tilbage på stadion, det var ekstremt fedt. Selvfølgelig, der var kun plads til 500, så begrænsningen var selvfølgelig lidt hvad det var der, men i hele taget en mega, mega fed oplevelse at komme ind og se fodbold igen. Og så selvfølgelig den allerstørste kamp i hele mit liv, den her, jeg glædet mig så vanvittigt meget til. Den seneste video, jeg lagt op, FC Midtjylland mod Liverpool FC, som I selvfølgelig godt ved, som I kan se heroppe. Kæmpe Liverpool-fan, har Liverpool, hvor lige fået Liverpool-plakat i julegaver og alt muligt. Jeg er så mega stor Liverpool-fan. I øvrigt, så har jeg faktisk også lige dem her. Jeg er så stor Liverpool-fan, at kunne komme ind og se dem i virkeligheden. Jeg ville have ønsket alt, hele mit hjerte på, at jeg kunne komme ind og se dem på
på MCH Arena. Det blev kun til en biograftur. Det var også fantastisk nok. Midtjylland spillede 1-1 mod verdens bedste hold, vil jeg selv mene i min optik, fordi jeg selv lever på fan, ikke? Men kom ud forbi bagefter, så faktisk bussen. Den havde jeg så ikke lagt på YouTube, den havde jeg så lagt andet sted. Men det var den største oplevelse i hele mit liv, at Midtjylland skulle spille mod, mod selveste Liverpool. Det er nok den største fodboldoplevelse, jeg har haft i mit liv indtil videre, det må jeg sige. Og selvfølgelig taget i betragtning af, at jeg ikke kunne komme ind og se kampen, var det selvfølgelig ikke det samme, men jeg så bussen, og jeg så nogle af spillerne, og jeg begyndte næsten helt at græde, fordi det betyder så meget for mig. Det var sådan set alt, hvad jeg havde at bringe for den her video og for mit år 2020. Skriv nedenunder i kommentarfeltet, hvad jeres måske største minde er. I kan lave en mindeliste for, hvad I egentlig for hver måned, eller bare skrive det, I mindes mest om i det her 2020. Det vil jeg rigtig gerne høre nede i kommentarfeltet. Og hvis I så håber, jeg får nu er julen sådan godt nok ved at være over, men i hvert fald godt nytår, når I når så langt, at husk at passe på hinanden derude og holde afstand. Og spritte af og så videre, som I også godt ved, men... Jeg håber, I får et fantastisk nytår derude og kommer godt ind i det nye år. Så håber vi, Gud hjælpe med, at den her coronavirus, den des heldigvis snart forsvinder, så vi kan få vores normale liv tilbage. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, og så igen, så ses vi igen i min næste video. Spørgsmålet er, om der kommer en mere i år. Det ved jeg ikke helt endnu, men det finder jeg ud af. Men ellers, vi ses. Ha' det godt.